Velkommen til Uglehusets stiltips. Her skal vi, som du nok har gættet, undersøge vores karakterers stil i Uglehuset. Første karakter i dag er Ida. Jeg er Ida Ugledame, den mest magtfulde heks på de gående øer. Nå, hvad siger du til det? Ida starter virkelig flot. Hun har meget højt hår med seje sølvstriber. Jeg ved, hvordan hun får sat sit hår sådan. Hvad er hendes hemmelighed? Vildt meget hårspray. Men Ida, hvordan ser dit hårmund ud om morgenen? Så ser det knap så smart ud. Men det er ikke så underligt. Hvad er det? Edderkopper i håret? Er det derfor, hun har så meget volumen? Lad os lige se det igen i slow motion. Ja, helt sikkert edderkopper. Godt tænkt, Ida. Hvem er det nu, du er? Så er det kongens tur. Vent nu lige lidt. Er det en bøgerdronning? Min krone! Ja, ja! Jeg kan føle, at mine kræfter vender tilbage. Du der, Marits knæber. Jeg vil kalde dig François. Du skal være håndlanger i min mørkets hær. Nej, se nu den krone. Ser han ikke bare godt ud? Han udstråler jo magt og klasse. Han har jo faktisk ikke noget hår. Men det trænger han heller ikke til med den flotte krone. Tøj. Nej! Nej! Det var der da ingen grund til. Jeg ved godt, det ikke er det samme. Men en konge skal ikke undvære sin krone. Den kan godt gå ind. Det var bedre, ja. Den krone skinner endnu mere end den første, og fremhæver virkelig hans runde hoved. Næste karakter er Lucia. Jeg var ved at læse stjernerne i mit observatorium. Og hvem er du så? Med øjne så fulde af nysgerrighed. Ja. Runde dame, hvor jeg at sige, at jeg fornemmer noget enestående ved dig? Ja, ser hun ikke bare unik ud. Hun er gået efter at være vældig chic og en sej kort frisyr, som virkelig passer til hendes ansigt. Denne frisyr passer til alt tilbehør. For eksempel denne heksehat. Miau, miau. Og endnu mere imponerende. Denne frisyr ser fantastisk ud i en kattehætte. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.